Velkommen her til smukke Fredensborg, hvor vi de seneste 3 dage har afviklet vores sommergruppemøde. Og i dag er jeg rigtig glad for at kunne lancere 2 centrale udspil. Et, der handler om demokratiets tilstand i Danmark, og et, der handler om hjemrejse, som vil blive præsenteret af vores nye udlændingeordfører, som er Mikkel Bjørn. Men for lige at knytte et par ord til det første, så er det vores oplevelse, at danskerne de seneste 5 år har kunnet føle en stadig nedadgående forståelse for, at de demokratiske spilleregler de bliver overholdt i Danmark. Flere og flere angiver, at man har manglende tillid til, at regeringen overholder loven. Man har manglende tillid til selve demokratiet. Og vi så også ved det seneste folketingsvalg, at historisk mange valgte enten helt at lade være med at stemme, eller stemte blankt. Og jeg tror, der er mange årsager, fra skandalerne i skat til Lars Løkkes og Moderaternes omgang med kapitalfonde og vægring ved at fremlægge partiregnskaber, politisk udpegede embedsmænd, selvfølgelig hele nedlukningen under corona osv. Og konsekvensen er en dalende tillid til hele det politiske system, og det mener vi, at man skal tage meget alvorligt. Og derfor fremlægger vi i dag en 10-punktsplan, som jeg er glad for at kunne se i pressen også bliver taget godt imod af vores borgerlige venner. Knap så godt af Socialdemokraternes ordfører, men fred være med det. Hvor vi for det første vil ændre på den måde, man kan stille ministre til ansvar på. Det skal ikke længere være sådan, at man ved at have et flertal i Folketinget kan hæve sig selv over loven, kan undgå undersøgelser, kan undgå at blive stillet til ansvar. Derfor vil vi have et forfatningsråd, hvor et mindretal i Folketinget kan bede om en undersøgelse eksternt af det, som i dag kræver et flertal i forhold til at få nedsat undersøgelseskommissioner. Vi ønsker også, at man ændrer forældelsesreglerne. Alle kan jo se, at den evaluering af coronanedlukningen, som er blevet sat i søen, jamen den er nøje tilrettelagt, sådan at konklusionerne ligger der, hvor forældelse indtræder, og det vil sige, så er der ikke nogen minister, uanset hvad der skete i den periode, der vil kunne straffes. Vi ønsker, at der indføres straf for manglende notatpligt. Vi kunne for eksempel se Frihedsbrevet, jeg ved ikke om Frihedsbrevet er her, havde en artikel her for nogle uger siden om, at der i Statsministeriet ikke er gemt nogen sms'er overhovedet, siden de nye retningslinjer for, hvornår man skal arkivere sms'er. Så det vil sige, enten er de helt ufatteligt dovne, eller så overholder de ikke reglerne, og det kan vi selvfølgelig ikke leve med. Så ønsker vi en ændring, en tilbagerulning af offentlighedsloven, sådan at det her det bliver fortid. Det skal ikke være sådan, at journalister eller borgere, der ønsker at få indsigt i, hvad der foregår bag magtens tykke mure, kan få sådan en overstreget side her. Vi vil tilbage til de regler, der galt før revisionen, så man får indsigt i de politiske processer. Vi tror, at de 10 bud, vi her har skitseret, og som man jo også kan læse om i Berlingske Tidende, vil være et skridt i retning af, at danskerne genvinder tilliden til, at magthaverne overholder loven. Og så er i dag en historisk skiftedag for Dansk Folkeparti. Pia Kjærsgaard har siden 1983 i hvert fald været en stemme i udlændingedebatten, som har været umulig at komme udenom. Det bliver hun ved med at være, kan jeg berolige. Og må forhåbentlig også true nogen med, men det kan jeg berolige folk med. Det bliver hun ved med at være. Pia Kjærsgaard har ønsket at fortsætte som værdiordfører og overtage kulturordførerskabet, som Mikkel indtil nu har haft, men til gengæld så overdrage udlændingeordførerskabet til Mikkel. Og jeg er ret sikker på, at du vil sætte nogle ord på selv, men at du er klar til at tage den opgave på dig. Man kan sige det på den måde, at det var Pia Kjærsgaard, der fik sat en prop i hullet på det skib, man kunne sammenligne Danmark med. Der er alligevel kommet en del vand ind, og nu bliver det så Mikkel Bjørns opgave at få tømt det vand ud. Og det er overbevist om, vil ske i fællesskab. Derfor kan vi også i dag fremlægge en ny plan med en hel række initiativer. Jeg vil bare nævne et, nemlig i forhold til bandekonflikten, hvor vi efter fransk og svensk forbillede ønsker, at man skal udvises alene, hvis man står på politiets bandeliste. Altså udvises, inden man når at begå noget kriminelt, inden man når at blive dømt. Vi er det eneste parti, der har en egentlig hjemsendelsespolitik, og jeg glæder mig til at se det makkerskab mellem Pia og Mikkel, nu hvor det er Mikkel, der er ordfører, hvor det skal føres ud i livet. Så Mikkel, vil du ikke sætte et ord på planen? Det kan du tro, det vil jeg meget gerne. Jeg er
meget taknemmelig for Pia Kjærsgaards tillid til mig som ny udlændingeordfører for Dansk Folkeparti. Udlænding er hjertet i Dansk Folkepartis mission. En mission, der handler om at værne om Danmark og værne om dansk kultur. Derfor fremlægger vi i dag et helt nyt og gennemarbejdet hjemrejseudspil med samlet 23 initiativer, der sigter mod at rydde op efter 40 års uansvarlig udlændingepolitik. En ny politik, der skal fremme hjemrejse for dem, der bor i Danmark, men som ikke har tilpasset sig dansk kultur og danske værdier. Jeg vil gerne fremhæve 3 af dem i dag, og det første det er, at vi gerne vil systematisk gennemgå alle statsborgerskabstildelinger de sidste 20 år og annullere alle statsborgerskaber, der er givet på et forkert grundlag. Det kunne eksempelvis være til kriminelle. Vi vil gerne have alle statsborgerskaber tildelt de sidste 8 år. De skal genbekræftes med en fornyet danskprøve og en fornyet indfødsretsprøve. Med skærpede krav til viden om dansk kultur og danske samfundsforhold, og selvfølgelig til det, at har man et dansk statsborgerskab, jamen så taler man selvfølgelig også det danske sprog. Det vil betyde, at der er nogen, der i dag har dansk statsborgerskab, som vil få frataget det statsborgerskab med tilbagevirkende kraft. Men for os i Dansk Folkeparti, der er statsborgerskab noget helt særligt. Et helt særligt privilegie, som få har gjort sig fortjent til. Det bør ikke uddeles som løbesedler på et marked, som det har været praksis igennem rigtig mange år. Dernæst fremlægger vi en række forbud mod islamisk tilværelse i Danmark. Vi ønsker ikke islamisk levevis i Danmark, og vi ønsker at fremme hjemrejse for mennesker, der ikke vil leve efter danske værdier og danske normer i Danmark. Vores udgangspunkt er, at det skal være tæt på umuligt at leve en islamisk tilværelse i Danmark. Islam og danske værdier, det står i modsætning til hinanden, og derfor foreslår vi nu en række initiativer, der skal fremme hjemrejse for dem, der lever efter islamiske værdier og islamiske normer i Danmark. Sidst men ikke mindst, så har Danmark i alt for mange år været opholdssted for kriminelle udlændinge. Vi foreslår derfor, at danske udrejsecentre de bliver omdannet til fængsler. Bandekriminelle, bandedømte, terrordømte, voldtægtsdømte, de skal ikke vandre frit rundt i det danske samfund. De skal indespærres, indtil hjemrejse er muligt. Dansk Folkeparti har siden 1995 arbejdet på at begrænse skadevirkningerne af den politik, de andre partier har påført Danmark. Nu taler vi om, hvordan vi rydder op. Det gør vi, fordi at vores fortid er dansk, og det skal vores fremtid også være. Statsborgerskabet skal tages fra kriminelle. Kærshovedgård skal laves om til et fængsel, og det skal være tæt på umuligt at leve en islamisk tilværelse i Danmark. Der er tale om et helt nyt og fundamentalt fokusskifte i dansk udlændingepolitik. Tak for ordet.